Okay. Wish. En hjemmeside med en masse lort. Det her lort, det skal vi simpelthen bruge en masse penge på i dag. Men i hvert fald, så er der ikke så meget andet at sige, end I kunne godt lide den sidste Wish-video, jeg lavede. Så derfor så tænkte jeg, at vi skulle prøve at lave en til Wish-video, hvor vi forhåbentlig ender i et bedre resultat end sidste gang. I kan jo se den anden fra sidste gang, hvis I ikke har gjort det, for at se, hvad det er, der går galt i den. Lad os egentlig bare gå i gang med den her video. Jeg gider ikke snakke mere. Jeg kan dog lige sige, haha, så snakker han videre alligevel, at jeg har fået plakater. Det her, det er den første plakat. En Flamesman 1-plakat. Simon, der ligger op på en bygning og har det fedt. Og så har vi nummer to her. Simon Flamesman, der står med en bazooka i et flammelandskab, fordi Flamesman, you know? Og så har jeg også fået kæmpe musemotter, hvor der står Flamesman 1 på. I kan også købe dem på simonelder.dk. Household Cleaning Machine Mini Vibration Wash Cleaner. Det lyder sgu da meget sjovt. Det virker helt sikkert ikke. Skal vi tage 3000 Hz eller 8000 Hz? 8000 Hz er dyrest, så det er det, vi gør. Jeg aner ikke en skid om hertz, men det er den, vi går med. Lad os se, om der er noget andet sjovt. Man kan få et skur, åbenbart. Hvordan fanden vil de sende sådan noget her med Wish? Altså, det forstår jeg ikke. Der er bacon sokker. Jeg kan godt lide bacon, men jeg har ikke brug for sokker. Hvad er det der? Det er et 500 mm til 1000 mm telefotolinse til Canon. Øv, det kunne ellers have været meget sjovt at prøve. Kan man få sådan en til Sony? Fordi vi bruger ikke Canon her i fabrikken. Kan man sige Sony? Man kan kun sige Canon og Nikon. Det er skuffende. Det er til Canon. Det er til Canon. Det var da kanon irriterende. Ved du hvad? Vi køber bare den her telelinse, og så finder jeg ud af noget med en adapter på et senere tidspunkt. Hvad med et eller andet? Kan man ikke få sådan noget disco? Det gad jeg godt have til baggrunden af mine videoer. Det kunne være fedt. Når det må gerne være noget, der er bare en lille smule fedt. Der er lidt forskelligt. Hvad er det her? Der er alle mulige mønstre, som man kan smide i. Det ser meget fint ud. Hvad er det her så? Det er noget sådan noget der. Det har vi set før. Det gider vi ikke have. Altså, hvis vi kan lave sådan noget der lys, så er det meget sejt. Så det går vi med. Vi tager en EU-plug, og så skal de være i sorte. Ja tak, jeg ved ikke, om man kun får en, eller hvad man gør for 500 kroner, men det er det, vi skal have. For vi skal have en fest, mens vi viser de her produkter herfra. Har de også en røgmaskine nu, vi er i gang? De har lidt forskellige røgmaskiner faktisk. De har en til 260 kroner her, den virker nok rigtig, rigtig godt. Den tager vi med. De bliver ved med de skure der, de vil gerne have, at jeg får et skure i dag, men det går af da. Skal vi se, om vi kan få et kamera? Det synes jeg var meget grineren sidste gang. 48 megapixel 4K digital kamera, vlogging kamera med 180 graders HD flippable screen. Og der er autofokus på og 16 gange digital zoom. Digital zoom er aldrig så godt. Det har fået 2810 gode anmeldelser. Så det tror jeg faktisk, vi skal have det her ultra HD kamera. Det vil jeg rigtig gerne have. Der er også kun 7 tilbage, så nu skal vi have det kamera. Jeg troede lige, man kunne få et fladskærmstv. TV, det kunne da være sjovt at få et TV. Kan man få et TV? Jeg vil gerne have et TV. Jeg vil have en endnu større TV, end jeg har i forvejen. Giv mig et TV. Nej. Det gider vi ikke have, det er bare en skærp. Boring. Vi kører det her festtema her. Og så til det her festtema her, der skal vi jo have taget nogle billeder. Og det er altså det kameraet skulle bruges til. Så vi skal have lidt mere sjov og spas. Hvad er det? Det er sådan noget konfettiværk, som man godt kan røre ved. Men det ved jeg ikke rigtig, om jeg tør ærligt. Men vi kan kigge på special effects maskiner. Bare for sjov, men det gnister, det er måske lige nøjere nok. Eller hvad? Skal vi prøve en gnistmaskine? Den skal nok testes udenfor. Der er også en ildmaskine. Det skal ikke være lovligt. Må man gerne købe sådan noget? Der er også en 3x... Hvad fanden foregår der her? Hvad er det her? Det er ild for 800 kroner. Der skal bare gas i. Det virker meget nøjeren for 800 kroner. Jeg er bange for, at den eksploderer. Der er også sådan en 3x en. Hvad foregår der? Det er jo sygt. Det skal vi ikke have. Det tør jeg ikke. Jeg vil ikke. Så vil jeg hellere have gnistmaskinen igen. Den er sådan lidt mere innocent. Jeg ved godt, I alle sammen nok sidder derude lige nu og tænker på, Simon, please prøv den her ildmaskine her. Men husk lige på, det er ild, der kommer op af den. Og det er gas, man skal have inde i den. Og det kommer fra Kina af. Det bliver leveret fra Kina af. Jeg vil godt ture, hvis at den var garanteret, at den ikke havde en eksplosion i sig. Men hvad hvis den eksploderer? Hvad fanden gør man så? Skal vi prøve den her glittermaskine? Eller det kommer helt an på, hvad den er med. Hvis det er også gas, så vil jeg ikke. Jeg vil ikke gas. Det er nøjeren. Ved du hvad? Vi prøver en glittermaskine. Så må vi se, om den ødelægger det hele, og alting det bare er skidt og møg. Det er det, vi gør. Jamen, det kunne da også være, vi skulle holde der. Vi har købt en sparkmaskine, en gnistmaskine til 1600 kroner. Så har vi købt kamera til 800 kroner. Så har vi købt en røgmaskine til festen. Vi har købt noget moving headlight NA. Og vi har købt et zoom-objektiv. Og vi har købt... Jeg har allerede glemt de her ting, og så har vi købt sådan en, der kan gøre tingene rent åbenbart. Det er umiddelbart det mest random Wish nogensinde, men det bliver i hvert fald i alt 5.921 kroner. Jeg tænker bare, at vi casher ud, og så må vi se, hvornår det kommer. Der går sikkert 100 milliarder år, og om det overhovedet kommer, eller lige pludselig myndighederne står og siger, hvorfor du købte en eller anden maskine fra Wish, der skal have gas i nisser. Men jeg tænker, at nu går vi over til, at vi modtager alle produkterne, og alle er glade. Lad os sige det.
Det er det, vi gør. Du har ret, for til Simon. Der gik 100 milliarder år, før de her pakker, de ankom. Men nu er de ankommet, og der er mange af dem. Men lad os lige få clearet bordet, fordi der er ikke rigtig plads til mig lige nu. Så vi klapper. Sådan der. Alle pakkerne er væk, og vi skal nu til at åbne dem alle sammen. Jeg vil dog lige sige fra starten af her. Vi købte kamera på Wish, men det kom aldrig, så derfor så var jeg nødt til at bestille noget andet i stedet for, fordi den pakke blev væk. Men det kan I lige få lov til at se, når vi kommer til det produkt, jeg har købt i stedet for det er også ret interessant nemlig. Men lad os egentlig bare starte fra en ende af. Vi starter med en af de små her, fordi det tænker jeg er oplagt at gøre. Og jeg kan faktisk ærligt ikke huske noget som helst, jeg har købt. Andet end det, der ikke kom. Hvorfor er det egentlig, man altid kan huske de ting, der er negative frem for de positive ting? Burde man ikke være glad for alle de ting, man har købt? Det kan man ikke huske. Men de ting, man ikke modtager, dem kan man godt huske. Det er noget mærkeligt noget. Det er ligesom mareridt. Man kan også altid bedre huske et mareridt end en drøm. Det her, det er et party light. Og så har vi vores party light. Den er lidt mindre, end jeg havde troet, den ville være, vil jeg godt være ærlig at sige. Hvis det er den, som jeg tror, at det var. Men skal vi ikke lige vente med partyprodukterne til sidst, sådan, så det hele det er samlet? Det synes jeg er en bedre idé. I stedet for, så tager vi den her pakke her, som hedder Chewie. Er det ikke det, de kalder ham der fra Star Wars? Chewie? Altså Chewbacca, er det ikke hans kælenavn? Og så står Larkbox her. Jeg tror faktisk, at det her er det produkt, som erstatter kameraet, som vi har købt. Hvis jeg ikke tager meget fejl. Inde på Wish, der faldt jeg nemlig over en minicomputer. Det her skulle gerne være en stationær computer, som vi kender dem. Og som I nok ved, så er en stationær computer rimelig freaking stor i virkeligheden. Så jeg tænkte, det kan da umuligt være en god computer det her. Men der står det Intel, og der er tre USB'er foran, og et jack. Også noget USB bag og noget HDMI og noget LAN indgang. Så det her, det burde være en computer, transporteret hele vejen fra Chinatown, som man siger. Så det er altså vores første produkt, som vi skal teste, og det gør vi nu. Så det vi skal have gjort, det er, at vi skal lige have skaffet en skærm og lidt af hvert, så vi kan få lavet os et lille setup. Alrighty, lad os prøve at teste, om den her maskine her, den overhovedet virker. Jeg har sat en skærm og en mus og så videre til. Den lyser lige nu, men den er helt stille. Umiddelbart virker det som om, at den ikke virker. Alrighty, jeg tror faktisk, at vi fik det til at virke. Vi kan lige prøve at dreje skærmen lidt, fordi så kan I se, at der lige nu står Just a moment. Så den her lille dims virker faktisk. Der er bare absolut ingen faner i, eller også så er de bare meget, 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 meget stille. Men vi må se, om der kommer noget frem, eller om der bare kommer til at stå Just a moment for evigt og altid. Det gør der ikke. Lad os se, om vi får lov til at komme ind i den her mikrocomputer. Nu står der hej i hvert fald. Getting things ready for you. Vi har en Windows-computer. Er det Windows 11, det der? Det er da vanvittigt, hvis det er. Jeg er meget skeptisk. Den har 12 GB RAM. Det var ikke meget. Så det er ikke den, jeg skal redigere videoer på. Det kan man da godt sige. Så nu tester vi, hvor godt det her system egentlig fungerer. Så må vi se, om den begynder at sige lyde. Hvor skal jeg? Jeg forstår ikke, hvor jeg skal flyve hen. For at være helt ærlig. Okay, der er en bane her. Altså umiddelbart, så virker det meget fint. Det lagger ikke voldsomt meget, men jeg kan bare ikke finde ud af det. Jeg tror bare, jeg er rigtig dårlig til det her spil her. Men altså umiddelbart, så ser det ud, som om den virker. Der er ikke noget galt med den. Jeg tror, hvis du skal købe den, så skal det være til at skrive dokumenter eller sådan noget på. Fordi altså, den har ikke særlig meget RAM. Den har ikke særlig meget RAM. Så det vil sige, hvis du skal bruge den til at redigere på, så er det nok ikke så godt. Så skal du i hvert fald udskifte RAM'en, fordi der er 12 GB RAM. Det er ikke særlig meget. Hvis du bare skal bruge den som en skolecomputer, så er den da meget nem, hvis det er bare til at skrive på. Fordi prøv at se, hvor lille den er. Den er ret crazy. Og så er der selvfølgelig nok nogle af jer, der siger, men Simon, man kan alt det der på sin iPad også. Det kan man nemlig, så det er et totalt ubrugeligt produkt. Det er det, du prøver at fortælle mig. Men det virker. Jeg havde faktisk ikke troet, at det her det ville virke, og jeg havde ikke troet, at den var så hurtig, som den faktisk var. Men lad os egentlig bare gå videre til det næste produkt, fordi det her det virker. Fedt mand, lad os tage det næste produkt. Og nu tager vi noget herover, fordi vi har pakket lidt over det hele. Hvad er det for noget? Det ser interessant ud. Ah, det er vores mini clean machine, som altså, det lyder sjovt. Mini clean machine. Cleaner machine, det er meget sjovt sammensat. Sådan en UV. Sådan noget UV-lys, som der dræber bakterier. Påstår de. Den vejer til gengæld absolut ingenting. Og så ligner det egentlig bare sådan en plastik badekar. Skal vi se, om der overhovedet er plads til min telefon i den der? Jeg har en idé, om der ikke er. Næh! Der er ikke plads til en stor iPhone. Og udover det, så kan man jo også putte andet i en telefon. Hvis man for eksempel bruger briller eller et eller andet sjov spas, så kan man bruge det. Men lad os lige finde noget strøm. Så finder vi lige vores backup-telefon her. Hvis der er plads til den. Det er der heller ikke.
Det er jo perfekt det her, altså. Vi kan slet ikke clean nogen telefoner, altså. Nå, men så må vi jo bruge de her Flensburg One solbriller i stedet for, som du kan få ind på simonelter.dk og reklame for mig selv. Men i hvert fald, jeg går ikke med briller, så derfor så solbriller er min store friend. De bliver jo selvfølgelig beskidte, der kommer bakterier på, fordi vi er alle mulige mærkelige steder. Så dem kan man altså putte ned i den her. De passer nemlig. Flamesman Certified. Og hvad så? Hvad gør man så? Klikker der? Nej, så slukker man den. Klikker igen. Okay. Den vibrerer simpelthen. Jeg tror faktisk lige, at jeg kommer i tanke om, at der skal vand i. Nu sagde jeg jo godt nok, at det var sådan en UV-en, men der er jo faktisk ikke noget lys ind i den, så der kan jo ikke komme UV nogen steder fra, og det her det er bare et plastiklåg. Så havde det jo været lidt sygt, hvis vi puttede en iPhone ned i, så ville den jo dø. Det går jo ikke. Jamen så finder jeg noget vand og putter ned i det her bagekar her. A few moments later. Sådan der, vi har fyldt den her med vand. Men så giver det jo bedre mening, at der er sugekopper i bunden, fordi så når den ryster, så vælter det ikke ud over det hele. Jeg har ikke lyst til at ødelægge mine Flamesman solbriller, det vil jeg godt indrømme, fordi de er så fede. Så nu tager vi sådan nogle her billige briller her i stedet for, for hvis nu der skulle ske et eller andet, så er vi safe. Men det man simpelthen gør, det er, at man putter vel noget sæbe i eller et eller andet, men nu har jeg kun puttet vand i. Så lukker man det her låg her i, som forsegler den helt perfekt og godt. Det her lille bitte låg, som er mega nemt at tage. Og så ryster den. Jeg går lige på at kigge ned. Ja. Men i hvert fald så er det her, den gør i 3 minutter nu. Om den gør dem rent, det aner jo absolut intet om, fordi der sker jo ikke rigtig noget. Okay, jeg kan faktisk se, at der kommer nogle små støvpartikler ud af brillerne. Der er måske et eller andet. Ikke noget særligt godt produkt, vil jeg da godt indrømme. Smukke, smukke briller er blevet helt våde, altså træls. Og nu skal jeg have alt det her vand ud igen. Så nej tak til det her Kina-produkt her. Det er ikke certified. Og det kunne godt være, det havde været fedt, hvis der også var noget UV-light i. Men det vidste jeg vel egentlig godt, da jeg optog det. For det tror jeg ikke, der var på billedet. Okay, lad os tage et nyt produkt så. Der er også noget herover, og den vejer absolut ingenting. Så lad os prøve at se, hvad det er for noget. Det er også noget discolys, som er totalt skamsmadret. Så den venter vi også lige med. Vi venter med partylyset til allersidst, og så laver vi en stor fest. Lad os sige det. Er det flere ting, det her? Det er det måske, eller hvad? Hvad er det her? Der er noget her, og der er noget her, og så er der noget her. Så lad os lige prøve at åbne det her først, og se om det er noget, der hører til den pakke der. Det ved jeg ikke, om det er, men nu åbner vi den her først. Det er en lille læderpung af en anden art. Det er en converter til kameraet, skulle jeg stærkt mene. Ja, det er det. Det her, det er til det her produkt. Men lad os lige se, om det her, det så også er til det produkt. Det er også en converter. Og det kan godt være, I ikke ved, hvad det er, men det finder I ud af snart. Det kan godt være, I ikke fatter en skid, men I kommer til at fatte noget nu, fordi nu tager vi main-produktet ud af pakken her. Og det er altså denne her. For jeg købte nemlig et objektiv inde på Wish. Og til dem af jer, der ikke ved, hvad et objektiv er, så er det det, der sidder på kameraet. Det er den store kanonlignende genstand, der sidder ude på enden, som betyder, hvor meget zoom der er osv. Og det her objektiv her, det er altså et 500 mm objektiv. Og det er rigtig, rigtig meget. Så det vil sige, at man kan altså se rigtig, rigtig langt. Det er totalt paparazzi. Nej, det kommer en lille lædertaske. Nøjeren, men okay. Så er der sådan en her med. Den kan svigermor få skuddet. Jamen, det skal jo faktisk på objektivet. Det gør det sørme så, fordi nu burde denne her kunne connect til mit Sony-kamera. Det er godt, at vi skal gå udenfor og teste det her, for jeg tror ikke, at det er så godt at teste det herinde, fordi det kan vi ikke få noget ud af. Så er vi kommet udenfor med det store objektiv på vores main-kamera. Det er derfor, vi vlogger herpå. Og vi har bedt Maria om at stille sig helt derover. Fordi at nu skal vi se om, hvor godt det her objektiv fungerer. Så det vi starter med at gøre, det er, at vi tænder det op. Og så må vi se. Så vi har Maria herover i baggrunden, og som I kan se, så ryster det en del, fordi det er så tungt et objektiv. Men lad os se, om vi kan få noget fokus på hende på en eller anden måde. Jeg kan fandme ikke se, hvad jeg laver. Selvom hun står helt dernede, så er vi meget tæt på det kamera der. Vi kan også prøve at filme på en gren i stedet for, og se om hvor tæt på vi er på det. Hvor er Maria henne? Hvor er hun? Er det Maria? Det er Maria, jeg har fundet hende. Herover er der nogle bygninger, hvis vi kan finde dem. Her kan vi se derover. Der er et hus, og hvis vi kigger på det her kamera, så er det altså det hus, der ligger dernede, som vi kan se på den her afstand. Så altså, selve objektivet virker jo fint. Det eneste er bare det der med, at man nok skal have to stativer, fordi det ryster af helvede til. Jeg ved ikke, om sådan nogle ægte 500 mm objektiver er mere stabile end det her Kina-noget, men umiddelbart,
ganske fint, altså hvis det er bare på hobbyplan. Hvis det er professionelt, køb noget dyrere end noget fra Wish til 700 kroner. Ja, næste produkt. Alrighty, vi skal videre, for vi har mange store mærkelige pakker endnu. Jeg har den her nede, som vejer et ton. Hvad i søren er det? Der er et stik med, og det er faktisk et europæisk stik. Det er meget fedt. Lad os prøve at åbne det op. Okay, ja. Yeah. Det er til den fest, som jeg har tænkt mig at holde for jer her til slutningen af videoen her. Det er en røgmaskine. Og nu sidder I nok derude og tænker, Simon, man kan faktisk godt få billige røgmaskiner i Danmark. Det ved jeg godt, men jeg har lyst til at se, om det her produkt her fra Kina fungerer, som det skal. Fordi det kunne være grineren, hvis det gjorde. Jeg har en tvivl. Der er sgu lys i drengen, dog. Det vil sige, at du kan lave både røg og lys på samme time, mand. Fordi hvis det virker, så laver vi lige et festindslag til sidst. Den her, den kan vi godt lige teste med det samme. Vi behøver ikke vente med et andet produkt. Så lad os smide en lille smule af det ned i maskinen her. Jeg er bare sygt nøje på, om det hele det bare går i brand eller et eller andet. Det vil være lidt træls. Alrighty, vi sætter den i strøm her. Og så håber vi, den ikke bare begynder at fyre ting ud i luften. Det vil være ret træls nemlig. Men det her lys her, det virker ikke, synes jeg. Hvorfor gør det ikke det? Nå, kan det være, fordi det er fra Wish? Det er der ikke nogen, der ved. Nå, okay, men vi må teste the main feature så, og se, om den kan finde ud af i det mindste at lave røg. Så vi trykker på on og ser, om der sker noget. Jeg er bange. Sker ikke noget. Hallo? Ja! Okay. Nu larmer den en masse, og det lyder, som om det kommer røg ud. Kan man så tænde for lyset nu? Nu kan man tænde det. Hvad betyder gradient? Så lyset virker nu, og den har skudt en masse klammervæske ud over det hele. Men der kommer intet røg. Okay. Det kan være, den skal have mere fluid. Det kan være, det fordi, den er helt i bund. Vi prøver lige at give lidt mere fluid. Ja! Yeah! Der kommer fandme røg ud. Kan I se det? Do you see it? Do you see the smoke? I see the smoke in it. Og der er masser af partylys og alt muligt. Og hvordan slukker man den så? Den gider ikke slukke. Det er lidt nøjeren. Vi fylder rummet med røg, det er ikke så godt. Sluk så for halva. Okay. Så stopper vi. Stopper du? Er du stoppet? Jeg tror, den er stoppet. Okay. Der er rigtig meget røg i rummet nu. Puha. Det lugter heller ikke så godt. Det ligger så sådan lidt som sådan en tåge oppe i. Åh, der bliver sådan en helt underlig akustik herinde af det. Jeg prøver lige at få åben, for at der ikke lige pludselig går en brandalarm i gang. Det vil være ret akavet. Men det ser faktisk ret badass ud. Prøv at se. Hvis man bare havde sådan her i baggrunden. Ja, tak og i lige måde. Hvis man bare havde sådan noget her i baggrunden her til altid. Det kunne da være mega sejt. Men jeg tror, at man får røgproblemer så. Jeg ved ikke, om I kan fornemme, hvor meget røg der er i det her rum her. Men det er en meget effektiv maskine, den her lille en. Det vil jeg da godt indrømme. Det var lidt crazy det her. Not my intention, men sådan er det. Okay, det meste af røgen er gået ud af lokalet nu. Det tog bare lige 10 minutters tid, før den her tykke røg, den gad at dale lidt ned og være lidt chill, men sådan er det jo. Så ja, det ved vi til vores fest senere her i videoen, at hvis vi skal bruge røgmaskinen her, så klikker man én gang på knappen og én gang på off. Men jeg vil så lige sige, super dårlig stil, den ikke gad slukke, da jeg trykker på off. Men sådan er det jo. Lad os gå videre til næste produkt. Hvad er dog det for noget? Åh nej. Ja. Jamen, det er en endnu farligere maskine. Med endnu en dum lille fjernbetjening til, som helt sikkert heller ikke virker. Som I nok kan huske, så valgte jeg at sige nej tak til at købe en flammemaskine. Fordi, kig rundt. Men i stedet for købte jeg en glittermaskine i stedet for. Og den er også farlig. Men den skal selvfølgelig også testes. Det gør jeg dog ikke. Indenfor. Det tør jeg simpelthen ikke. Nu sidder vi udenfor og skal nu teste denne her sådan nøjeren sparkling tingest. Og vi har taget den udenfor, fordi ellers så er det nøjeren. Og så har jeg købt det her pulver her, som man skulle bruge. Det kostede 350 kroner. Så ved I det. Super nederen faktisk. Nu håber vi bare, at det virker, for ellers har det været spild af penge. Det ville jo være træls. Jeg har ingen idé om, hvor meget der skal i, så nu putter vi bare noget i. Åh, det ligner krudt. Jeg regner ikke med, at vi skal bruge maskinen igen, så nu må vi se. Super duper, vi sætter den lige i strøm, og så går vi lige lidt væk, hvis der skulle ske et eller andet nøjeren. Så er den der. Og så er der også en giftig fjernbetjening med her, med en kæmpe antenne på. Og det ved jeg ikke hvorfor. Der er en start og en stopknap, men jeg ved ikke, om den bare er tændt, eller hvad den er. Det er den ikke. Man skal tænde her. Nu har jeg tændt den. Nu ser den lyde, som er lidt nøjeren. Så vi går lige lidt på afstand. Jeg håber, man stadig kan se os. Eller se mig. Jeg ved ikke, om man kan høre det, men den er i gang med at lave et eller andet
udsugningsluftværk. Vi har puttet krudtet ned i den forkerte. Det var ikke så godt. Det er perfekt, den skulle ned i den der. Så det gør vi lige. Det kan være det derfor. Det er det der problemet. Så nu slukker vi lige for den igen. Bare lige for, at der ikke sker noget. Og så putter vi det ned i det rigtige hul. Og så fylder vi den bare op her. Det er antiklimaks, hvis jeg klikker nu, og der ikke sker en skid. Men nu prøver vi at klikke, og så ser vi, om der sker et eller andet. Lad os se. Der sker ikke noget endnu. Det kan også være, at den ikke er klar, fordi den blinker. Det kan også være, at den bare begynder lige pludselig. Det ved jeg heller ikke noget om. Man ved bare også, at det ikke er godt, når der er så lang en antenne på en fjernbetjening. Så skal man være på afstand jo, når der er sådan en på. Som I kan se, så blinker den der, hvor der står ready. Så jeg ved ikke, altså den burde jo være ready, fordi den blinker der. Men det kan godt være, at den bare skal stoppe med det, før den er klar. A few moments later. Nu er den stoppet med at blinke. Så nu tror jeg, at den er klar. Så nu må vi se. Nu prøver jeg at klikke. Jeg går lidt på afstand. Lidt længere. Bare lige in case, at der sker noget nøjeren. Nu prøver vi at klikke. Ja! Var det det? Er det det? Nå, okay. Der kommer der lidt. Men jeg har lidt nøje over at være tæt på den. Men nu prøver vi lige. Der er også en, der hedder endnu højere. Oh! Okay. Den virker. Hey. Ja, tada! Så har vi sådan en festautomat. Så står den der og laver party op i luften. Den påstår, at det er kold ild, men det tror jeg altså ikke på. Jeg tror ikke på, at det er koldt det der. Men jeg tror, det var meget godt, at vi testede den udenfor og ikke indenfor. For det er lidt nøjere end det der. Men ja, vi stopper maskinen, hvis vi kan. Så lad os se, hvad det her er. Er det noget, der er lidt mere innocent, please? I think it is. Det er lidt mere innocent. Jeg er ikke bange for lys. Endnu. Men det kan jo komme. Jamen, hvis nogen af jer nogensinde har været til en koncert, så har I nok set sådan nogle her før. Hvor I? Yes. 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 Hvor skal du hen? Wow. Wow. Kan I overhovedet se det her? Det tror jeg godt, I kan, fordi der stadig er røg i luften. Nu har vi en beam direkte op i loftet. Anta. Jeg ved ikke, hvad jeg laver, mand. Den har lige virket. Nu virker den ikke igen. Den drejer rundt lige nu. Hvorfor gør den det? Jamen, altså, vi har et lys, der går direkte op i loftet, men der sker ikke noget. Altså, jeg gør da et eller andet ved at gøre sådan her, men jeg tror aldrig, jeg bliver nogen DJ. Okay, guys. Det her produkt her, det giver absolut ingen mening. Altså, den påstår, at du kan lyse i alle mulige farver, men det kan man ikke. Det eneste, jeg har formået at gøre, det er, at jeg har formået at få den til at dreje i den retning, jeg gerne vil have, den skulle. Og ellers så sker der at en ski. Jamen, så lad os teste nogle af de her produkter, nu vi er i gang med det. Okay, der sker lidt. Det ser faktisk meget sejt ud. Men I kan ikke se det. Så det er typisk. Det er simpelthen alle mulige fancy stof, der fyrer ud af den her. Og så kan man så justere det på denne her sådan fjernbetjening. Jeg ved ikke, om man kan se det, men kan man ane den her linje her, som der kommer op nogle gange. Nu er den væk. Men den var der lige før. Kan I se det på mig? Ja. Nå, men det stiller vi lige her, og så prøver vi den anden tingeste imens. Som jo også var et produkt. Det er så ikke sikkert, at den virker, fordi den er godt nok blevet smadret. Men nu må vi se. Ud med dig, dog. Lad os prøve det. Så er der bare party hardy lys. Er det sådan en, der drejer rundt, eller er det bare sådan en her? Den laver sådan noget her. Op i loftet. Så det er total party. Så har vi det her, og vi har det her oven i. Hold kæft, man. Der er ikke et øje tørt. Okay, jamen så har vi den her til vores night out. Og vi har den her til vores night out. Og ingen af tingene reagerer på deres, på deres fjernbetjeninger, så det er jo perfekt. Men ved I, hvad vi gør? Nu sætter vi op med glittermaskinen, og så holder vi en party like a motherfuckers. Så lad os komme videre i teksten.
Men det var simpelthen den her Wish-video for den her gang. Det her det blev vores lille fest, fordi der var mange af produkterne, der skuffede en lille smule. Så det beklager jeg meget. Vi har for eksempel det her store monstrum. Det fik jeg aldrig til at virke. Desværre, det kunne kun lyse direkte op i luften. Og da jeg prøvede på at gøre det nu, så virkede det slet ikke. Men vi fik en røgmaskine, der virkede. Vi fik denne her, sådan, som virkede agtigt. Vi fik en sparklingmaskine, der var nøjeren, men faktisk virkede. Og ja, den tænder vi for lige om 2 sekunder. Jeg skal bare lige være færdig med outroen. Men ja, hvis I vil have flere Wish-videoer på den her kanal, så smid et kæmpestort like og skriv din kommentar ned under. Husk også at klikke på subscribe-knappen og klikke på klokkeikonet for at få besked, når der kommer nye videoer her på kanalen. Hvilken af de her produkter var jeres yndlings? Det kan I også skrive i en kommentar ned under. Hvis overhovedet nogen af dem var jeres yndlingsprodukt. Jeg tror umiddelbart, at den lille minicomputer var min yndlings, fordi den rent faktisk virkede, og det havde jeg ikke troet. Men ja, det var det for den her Wish-video for den her gang. Hvis I godt kunne lide den, smid kæmpe så like, og så ses vi på et andet tidspunkt. Mit navn er Simon, og vi ses i den næste video. Hej alle sammen. Wow.